Man kan ikke se det, når Maria Lindgren i dag kommer gående ned ad gaden. Men for 3 år siden blev der vendt totalt op og ned på tilværelsen for den dengang 30-årige kvinde. Jeg fik en hjerneblødning, som betød, at jeg ikke rigtig kunne så meget, da jeg vågnede op. Jeg kunne ikke gå, og jeg havde svært ved at tale, og vidste faktisk ikke helt rigtigt, hvad der var sket med mig. Maria var på det tidspunkt højgravid, men hun kom under hurtig behandling, og det reddede formentlig livet for både hende og hendes ufødte barn. De havde heldigvis de ambulancefolk, der hentede, heldigvis rigtig godt styr på med det samme, hvad der var tale om. Så jeg blev kørt direkte på traumacenteret på Rigshospitalet. Og fordi at det var ret alvorligt, og jeg var i livsfar, så valgte de at foretage et kejsersnit, inden at de opererede mig. Det viste sig, at hjerneblødningen skyldtes en medfødt lidelse. Desuden havde den resulteret i, at hun havde pådraget sig en hjerneskade, så nu ventede der en lang vej tilbage til livet. I princippet blev alt svært igen, hvad man skulle foretage sig, fordi det ikke længere bare sad på ryggraden. Man skulle virkelig tænke sig om og koncentrere sig, hver gang man skulle foretage bare en ting, som hvordan går man i bad, og tager man shampoo eller balsam først eller sidst. Det vidste jeg godt. Det var ikke, fordi det var tabt, men det sad ikke på ryggraden. Efter 1,5 måneder på Rigshospitalet kunne Maria gå ved hjælp af en rollator. Det viste sig imidlertid, at hun også havde brug for træning af de mentale funktioner. Her spillede hendes praktiserende læge en afgørende rolle til, at hun kom i behandling. Det har betydet alverden. Også det at få en hjemmevejleder på. Det har gjort, at jeg i dag er blevet meget bedre til at vide, hvordan kommer jeg til at leve med det her. Maria har genvundet sin førlighed, og hun er også blevet i stand til at passe sine børn igen. Men hun har også i kraft af den mentale rehabilitering erkendt, at det kræver faste rammer og hvile, for at hverdagen kan fungere. Så det er koncentrationskrævende. Jeg ved, at jeg skal have nogle børn hjem på et tidspunkt, og hvis jeg ikke når at sove hjem, så bliver jeg jo irriteret på dem resten af aftenen, fordi så kan jeg ikke holde ud af, at der er lyd, så har jeg bare behov for, at der skal være ro. Så hjerneskaden har ikke bare påvirket Maria, men hele familien. De arbejder stadig meget på, hvordan de skal få hverdagen til at forme sig bedst muligt fremover. Hvis der kommer for mange ting ind i det der dumme hoved, så er det, at man bliver irriteret og sur faktisk på sine omgivelser. Ikke fordi de har gjort noget, men de skal bare gå væk, så man kan være sig selv